Jeg er flere gange blevet introduceret af kammerater som ham, der laver satellitter. Jeg hedder David. Jeg er 20 år. Jeg er elektronikfagtekniker her ved Therma. Jeg har altid gerne vil være opfinder, lige siden jeg var sådan helt lille. Og begyndte også ret tidligt at få en interesse for noget elektronik. Og så, som jeg blev lidt ældre, så opdagede jeg den her elektronikfagteknikervej som en ret nem indgangsvinkel til lynhurtigt at få noget i hænderne og prøve at arbejde på rigtige projekter. Uddannelsen som elektronikfagtekniker tager 4,5 år, hvis man starter lige ud af folkeskolen. I løbet af hele uddannelsen vil cirka halvdelen foregå på skolen, og halvdelen vil foregå på en læreplads. Her på Therma, der laver vi forskelligt udstyr til forsvarsindustrien og en masse udstyr til rumindustrien, som sådan nogle underleverandører af moduler, der bliver brugt til at bygge store satellitter. Da jeg startede og begyndte at få hænderne på nogle af de her projekter, så var det lidt surrealistisk. Her kom lille 16-årige David lige ud af folkeskolen og fik faktisk lov til at arbejde på projekter og bidrage til projekter, der skulle ud i rummet og forske. Det har jo været en drengedrøm siden helt lille. Jeg elsker at få lov til at dykke ned i den verden af elektronik, som jeg synes er enormt spændende. Og bidrage til forskning i rummet og universet omkring os, samtidig med at kunne udleve den passion. Det er enormt fedt. Det er mere end bare et arbejde.